Skål. Skål. Er vi klar? Ja. Yes. Fermenteret hestemælk. Vi tager den. Er det bunden, eller Nej, er der resten på? du er syg. Den er ikke ubehagelig. Det er sådan lidt kernet. Den bobler lidt på tungt. Hvorfor er det ligesom cider? Helt okay. Det er cidermælk. Hvorfor er det ligesom cider? Godt. Vi er i Karakol, og er lige kommet til busterminalen, som ligger ved det store marked her. Og det er et system med sådan nogle første møllebusser. Og den skal vi finde og have plads ud til Jogalan, hvor vores vandretur den starter. Vi har fundet vores Mazrutka, nummer 331, og der er i hvert fald ikke plads til ret meget, men det går nok. Vi er på den her fantastiske busterminal, hvor alle de her små minibusser, de kører nord, syd, øst og vest. Og heroppe bag ved os, der kan man ane bjergene. Der ender vi om nogle dage. Vi bliver kørt 60 km ud østpå, helt ud til Tianjiang-bjergene, og starter ude fra Jogalan, og så vandrer vi ellers 110 km langs den bjergkæde der, og ender ude i Yeti-August vest herfra. Mathias, hovedet ud af det der. Så kommer lidt luft. Ilt. Så er vi i Jogalan og er blevet sat af. Det var det, vi kalder en spændende tur. Der må være nogen, der har tasker hernede. Det er perfekt. Så er vi startet i Jogalan. Der kom en dreng på en hest. Hvor fedt. Det var det godt. Vi er lige blevet sat af vores bus herude i Jogalan, som er en samling huse langs en grusvej med en flod på begge sider. Og det vi gør i dag, det er, at vi bevæger os en 5-7 km ind på den anden side her, og finder et sted at slå lejr, og så starter vi sådan officielt turen i morgen. Så det bliver mega godt. Vi glæder os. Blind banana bags. Vi bevæger os ned til floden her. Finder et sted og sætter vores telte op. Det bliver skide godt. Fedt sted. Der laves lejr her. Fundet et godt sted langs floden. Der fjernes hestelort i store stiber. Det er klasse. Så vil jeg op og se campen her, hvad folk de har valgt. Der er ved at blive pitchet et X-Midt her. Det er Ole. Så har vi Michael i endnu et X-Midt. Og mit båndbus her. Så vil jeg gå ned og se, hvad de andre laver. Vi er i den dal, der hedder Jogalan Valley. I cirka lige nu omkring 2600 højdemeter op. Og har fundet et godt spot her. Med floden i baghaven. Flere gode flade spots. Tørt brænde, hvis vi vil lave et bål i aften. Så har vi Hanne, der er ved at slå et af mine favorittelte op, Gossamer Gear The 20.
Hvad, det skal pitches lidt højere måske? For at få lidt luft? Så har vi resten af campen hernede. Har vi Clara, gemmer sig hernede i skoven. Hun har også et X-Mid. X-Mid The One. Har fundet en rigtig fed spot. Wow. Hvor ser det lækkert ud. Med floden hernede bagved. Wow. Det kan man kun blive glad ved. Jeg ved faktisk ikke, om man kan se det herfra på kameraet. Nu prøver jeg lige at vende mig den her vej. Og så prøver jeg lige at sige down. Og så vil jeg se, om jeg kan sådan der. Prøv at se. Nu holder vi lige hernede. Prøv at se bjergene, vi har i baggrunden her. Herude. Er det ikke fantastisk? Wow. De bliver flotte her inden alt for længe, når solen den begynder at gå ned. Wow. Og vi bevæger os herover. Nu vil vi se, hvad Karina Mathias har gang i. Karina har smidt sit Big Agnes Copper Spur op. Også et fantastisk lækker telt. Og især herude, når vi lige om lidt kigger, nu løfter vi der lige lidt op igen her, kigger stjernenetter, så kan det være rigtig fedt at smide ydersejlen, og så ligge og bare kigge på stjerner. Der bliver jo bælragende mørkt herude, at det er rigtig godt. Hej Frelsen! Så har vi Mathias, han har smidt sit Stratospi, og det passer ikke. Dipole, etteren op i Silpoly, et fantastisk telt også. Masser af plads i til en. Super vindtæt. Vindafvisende og vindtæt selvfølgelig. Det er lidt vigtigt, yes. Og så har vi Frelsens telt herovre, som er lidt ældre Wild Country. Fantastisk telt. Det er en rigtig lækker hule at kravle ind i. Super vindstabilt. Og også en fed camp, var. Hold da op, var. Prøv at se her. Jeg har en lille fiskestang med, og har super meget lyst til at finde den frem her inden længe. Wow. Flot. Lad os prøve at bevæge os opad. Smuk. Vi har det godt. Vi sidder for aftensmad her. Og lige dyrken himmel. Lidt nudel i skægget. Wow. Wow. Det vil jeg nemlig gerne have fedt med på eller Smukt. Hyggen spreder sig herude. Lægger lidt telte her. Jeg har lige haft en skøn solnedgang herude. Vi har startet ned fra vores lejr her. Bevæger os ind. Om et øjeblik skal vi ind i det pas herinde, hvor vi lige skal en 7 km op, hvor vi slår lejr. Og en flod, den vi sov ved, følger os hele dagen. Jeg er kæmpe fan af deres ører. Det er helt fantastisk. Ja. Kom op i passet her. Og ramt et stykke af floden her, som bare er helt stille og lækkert. Wow. Havde jeg nu været alene, så havde det her været det sted, jeg skulle sove. Så havde jeg fundet en plads her, så havde jeg skulle bade her. Wow. Hold da op. Jeg har fisket lidt, og nu så småt begynder jeg at gå og kigge efter et passende sted. Herinde et eller andet sted, til at vi kan slå lejr for natten. Vi har haft en kilometermæssigt relativt kort dag. Det er en afklimatiseringsdag.
Vi er lige nu 3050 højdemeter, og startede dagen i omkring 26. Og planen er, at vi kommer nok til at sove i omkring 31, måske 32, inden vi i morgen tager 14 km. Noget, der ligner 14-1500 højdemeter. Der kommer vi væsentligt højere op. Så det er spændende og smukt. Idyllisk. Og en god gruppe. Det kan vi ikke klage over. Godmorgen. Vi sidder i Tor Butchuk og skal til at afsted efter en hård nat. Der er ikke ret mange, der har sovet. Vi har haft en flok heste i lejren i nat. Jeg har kæmpet med en hest, som ville æde mine baduner. Og det passede lige, at det var i nat, mens der var klar måne. Den er næsten fuld, der var rigtig meget lys. Og så kunne jeg se, det var simpelthen så komisk, jeg kunne se dens hoved komme frem det her til. Det er næsten gennemsigtigt. Jeg kunne se simpelthen hovedet komme frem, bare først munden, og så ville den have fat i det. Og så til at starte med, kunne jeg ligesom bare slå den væk, og så var det som om den fandt ud af, at jeg gjorde ikke mere. Og så gik den all in. Så jeg har måttet ud og jage den væk flere gange. Så er der en anden hest, måske den samme, jeg ved det ikke. 2 gange, der er snublet over mine baduner. Det vil sige, den har nok ikke snublet ret meget. Den har bare flået badunerne op og gået videre. Vrindsket, fordi den så nok er blevet sur eller chokeret. Så jeg tror, jeg har sovet 48 minutter i nat. Oven i det, så har det været super koldt. Det liggeunderlag, jeg har med til test i seriøse omgivelser. Skal vi ikke bare sige, at det er fejl big time. Der var frost i nat, og det her liggeunderlag, jeg vil skyde på, at havde det været 14 grader, så havde det været okay. Det er jo fandme koldt. Man kan bare mærke, at det bare fiser igennem nedefra, så det er bare dejligt. Især når man tænker på, at de næste nætter sover vi lidt højere, så det er bare dejligt. Jeg glæder mig. Det bliver rigtig godt. Sådan det. Så kan jeg lære det, for ikke bare at tage det min trofaste liggeunderlag med. Så sådan det. Men alt er godt. Så er det fandme værd at stige. Wow, hva'? Har vi overskud? Totalt. Yes. Det er okay at være ærlig. Det var godt. Stærkt. Pisse fedt. Nu skal vi nedad, og så skal vi over i lysningen derovre. Det bliver mega godt. Så skal vi finde en sø at sove ved. Jobster. Han har kendt på den i mange år,
kan høre. Den er fra Le Grand Bleu, hvor I da se. Han sidder på Enzo, han sidder på kanten af de drenge. Roberto, han får lige at vide. Roberto, Leopardo. Og så dykker han ned efter sølvsten. Heldige, så de to foran, og så tager de en hest. Vi er kommet til floden, hvor de har smadret broen. Det er den lokale, skal vi kalde det en hestemafia. De smadrer broen jævnligt, sådan at enten så skal man gå en lang omvej for at komme over floden her, eller så kan man betale dem med hesteryg. Han startede med at have 1000 af deres penge. Det er omkring 70. Ja, det er omkring 70 kroner. Og så gik vi og sådan lidt næsten glemte det. Og så kom han rendende efter os og sagde 500 af deres, og så sagde jeg 300, og så sagde de ja. Det er okay. Det er 20 kroner for at spare. Sådan, Ulle og Mille. Jeg har fået fødselsdagskage i Kirgisistan. Vi har lige krydset en flod på hest. Og det var det fantastisk. Og lige så god en gave jeg har fået, da jeg har fået en rullet... vi er lidt i tvivl om det er hesteost, eller om det er gedeost, eller fåreost. Den var pakket ind som sådan et bolsje. Så det er perfekt. I hvert fald lightweight. Jeg spiste mit helt. Ja, tak for gaven. Det er et bolsje. Det er et bolsje, der smager af ost. Det er tørret ost. Af tørret fåreost, ja. Mm. Så lækkert. Du må ikke aldrig det i gave, du skal lave. Ja. Haps. Det smager lidt det der hestemælk, der du præsenterede for. Ja. Wow. Kommer lige en helt flok heste her. Der ligger der en og ruller sig deroppe. Fotobomber. De skyder på os. Ej, hvor fedt. Der er grene i bunden af stien, som er glatte. Ja. Det der, det bliver... Yes. Så er jeg ude. Nej, så gad de ikke mere. Ja, det er det. Hvad er det? Det er lige den falk, der hænger lige op over os. Det er sgu nok den, han advarer om. Jeg tror, den har lært, at vi er for langsomme til at fange den.
hygges. For en dal i 3200 højdemeter. Med rindende vand. Solnedgang lige om lidt. Prøv lige at nyde det. Spørg lige, hvor stolt jeg er af mig selv. Min drone, den ligger på bunden, ude midt i den her sø. Det er jo flot. Med alt dronevideo fra de sidste 3-4 dage. Nå, men i det mindste så var det et flot sted, den måtte dø. Crap. Og hvor meget man stoler på, man kan ende, hvor man skal være. Ja, det er rigtigt. Godt. Vi ligger ved Bos Ujuk søerne. Heroppe i lige knap 3400 højdemeter. Holder en lille pause. Nogle har drukket kaffe og spist suppe. Og Mathias meget, vi har fisket lidt. Jeg har smidt en drone ud midt på søen, så det er bare rigtig fedt. Så jeg er super stolt af mig selv lige nu. Det er lige sådan, det skal være. Men fantastiske omgivelser. Har vi lige et kvarter 20 minutter mere. Og så skal vi bare derude bagved. Og så rundt om den ryg der, om til nogle andre bjerge. Det bliver mega godt. Og så skal vi sove ved en sø i aften. Alianash, tror jeg det hedder. Alianash. Alle de her navne her udtaler jeg helt sikkert forkert. Men uanset hvad, så er det fedt. Vi har det godt.
næsten oppe ved vores sø. Vores lejr for natten. Vi er i 3300 højdemeter for tredje gang i dag. Det er lidt sejt. Har en rigtig fed udsigt her. Kom derovre fra for nogle timer siden og var lige nede og gå igennem Hjortcampen der. Og så har vi bevæget os op over. Og nu er vi næsten ved vej til på dagens etape. Karina og Michael, der er rendt op her. Flot. Som jeg fortalte lidt om den anden dag, mit lægunderlag hernede, det er noget værre pis. Så nu har jeg taget et alu-tæppe i brug og give lidt mere varme. Det er bare dejligt. Nu hver gang jeg vender mig, det er ligesom, det er lige før det er ligesom sådan en thermarest lægunderlag. Godnat. Hvor den fedeste. Formiddag. Vi er på vej fra vores camp i den store Alienash sø i 3450. Suverænt smukkeste camp vi har haft indtil nu. Og jeg er på vej op dagens lille stigning op i 3600 højdemeter. Der er ikke så mange højdemeter op ad i dag. Og så har vi omkring 1300 højdemeter ned deromfra, ned i Aksudalen, hvor vi skal lave lejr. Det bliver rigtig godt. Og vi har en relativt kort dag i dag, cirka 8 kilometer. Så det er til at overkomme. Nu må vi se. Jeg lånt min. Nå, man ved, jamen, jeg tager lidt flere her. Man ved, man er på en god tur, når der bliver hævet torsketips frem. Tør torsk, gør skind. Hold op, mit skæg, det trænger til en kamp. Nå, torsketips, here we go. Det er jo bare en mild flæskesvær. Med eftersmag af torsk. Nej. Det smager af sardin. Okay, man skal ikke tage de store stykker. De smager rigtig meget af torsk. Jeg kan ikke helt finde ud af, om de også er gode derhjemme, eller om det er bare knasen og salten, der ligger. Så vi er lidt taknemmelige, når vi er herude. Nej tak. Eftersmagen begynder at ramme. Det er okay. En kombination med en rejchips og så krabbechips. Ja. Jeg vil godt med.
Det er også med. Jeg tror lige, vi skal... Høj, var I stille. Det prøver at se godt ud. Vi kan ikke trække vejret, når vi suger maven ind. Vi lader dig blive sporet. Ja, var det godt. Vi har det godt. Aksu-gletsjeren. Vi kommer op fra Eljenas-søerne og skal ned i dalen her og sove, inden vi i morgen stiger 900 højdemeter derop til, og lidt mere på den anden side, og ender om i Altinadasjan, hvor der er varme kilder og en hviledag. Det bliver godt. Det her det er fantastisk. Vi er angrebet af hyrdehunden. No! Nej! Nej! Ej! Nej! Oh. Nej, hvor er I sød! Ja! Ej! Ej! Du skal med til Danmark. Ja! Nej! Jeg er altså kæmpe fan af den tykke. Vi er lige sluppet af med de fulde hundevalpe. Vi har fundet et sted lidt længere op. Her, inden vi skal derop i morgen. Og har nu fået besøg af køer. Man kan ikke zoome på det. Ja. Så må vi se, om de er lige så nysgerrige. Det er Kirgisistan. Vi har haft de fedeste udsigter i dag. Store vidder, massive bjerge. Det er helt fantastisk. Og her har vi en gletsjerflod. Og fra Aksu-gletsjeren. Det er fedt. Fed. Der bliver slået lejr her i Aksu-dalen. Masser af fede telte. Her er mit Bonfus Duos. Spil i lejren. Ikke det værste lejr. Jeg gider ikke engang regne det. Tak for i aften. Godnat. Nu kæft, mand. Ja. Godmorgen her fra Aksu Alamo dalen. I får lige lidt morgensol i skærmen her. Det tager du ikke skade af. Vi har lige brudt lejren op og er på vej ned lige at krydse floden her og skal op over det pas her. Det er sådan en mellemdag. Vi tager i løbet af de næste 3 kilometer, det tager vi omkring 900 højdemeter op. Og så har vi cirka 1100 ned på den anden side, hvor vores hviledag venter om i Altinadasjan. Og det bliver godt. Det er varme kilder. Det er et bad. I hvert fald for mit vedkommende. De der varme kilder, de skal sgu nok have hævet proppen ud og sat nyt vand i, når jeg er done. Men lækkert det bliver.
Masalam. Vi er på den falske top. Som når man går ned for dalen og ned bagved og kigger op, så tror man det er der man skal op. Så når man lige kommer op over kanten, kommer der lige en bid mere på en små 300 højdemeter mere. Det er perfekt. Vi ligger her i 33,77 lige nu. Nogle får kaffe, nogle får te, nogle får vand. Men der hygges. Karina og Hanne, der nærmer sig dagens top. Med den smukke Aksu gletsjer ude bagved. Ja, det er fantastisk. Nej, du må gerne. Har vi Michael med her også. Efterhånden en super erfaren bjergvandrer. Hvad siger vi, Michael? Er det smukt eller smukt? Det er fantastisk ud over alt. Det er så kæmpe stort. Over al forventning. Det er fantastisk. Ja, det er virkelig smukt. Livet som hest. Hvor er han altså god til at ramme frokost og landmændene klokken 12. Jeg er nået på toppen af et unavngiven pas her. I 36,21. Har lige spist frokost. Og ved at gøre klar til så småt og skal ned i Altin Arashan, dalen hernede bagved, hvor der er de her hot springs og en hviledag i vente i morgen. Det bliver godt. Og det er også første sted, vi får noget, der minder om netværk. I 5 dage, 6 dage, 5 dage. Og lige kan jeg trække en vejrudsigt for de næste dage, for at se, hvad de sidste etaper de har i vente. Vi skal op i 4.000 meters højde op ved Kylsøen i overmorgen, og der vil jeg rigtig gerne have godt vejr. Så vi glæder os helt vildt. Og så har vi Clara. Vi har lige spist frokost her. Det ser ikke ud af meget det her, men der synes Clara lige, hun skulle hoppe op, så hun er forsvundet op bagved. Hoppebold. Hun har fået turnavnet D-Tour, fordi hun tager så mange omveje. Det er perfekt. Så alt er godt.
Du var bare lige oppe i skridtet på mig. Det var endnu en video, jeg ikke kunne bruge. Du ligner Fritz, da han var band. Hej, Bartse. Hej. Hej. Du ligner Fritz. Ja. Hej. Hvor smager jeg af salt? Hej. Hej. Hjemme på skole i går. Ja. Som en nyfødt baby. Emilia. Au, for satan. For helvede. Indgrebet af en kat. Okay. Der er en kat, der snakker på det. Eller er det rigtig god til? Jeg elsker, hvad jeg laver her. Ja. Der er slet ikke noget, jeg Det her parkeringshus, det kan jeg sagtens holde på 6.000 biler. Baseret på min store erfaring, så vurderer jeg, at sammen eller derovre. 42. Sådan en ekstra kraftig... Emilia. Au, for satan. For helvede. Indgrebet af en kat. Okay. Der er en kat, der snakker til angreb på mig. Den niver godt i dag. Vi er på vej op under Alakylpasset, hvor vi slår lejr lige under, fordi vi forventer, at der kommer noget stormvejr sidst på dagen her. Og så venter vi den ud, inden vi så kravler helt over passet og op til Alakylsøen og så ned på den anden side i morgen. Og lige nu er vi i 27-50 højde, og vi skal op i dag i cirka 33-50, inden vi så i morgen skal op på 4. Og det bliver så godt. Nu tager vi lige et hvil her i skyggen. Nå, ko, hvem viger? Det var godt. Ja, det tog sgu et skridt til siden. Ja. Her har vi hyrderne, der er ved at genne deres kvæg ned fra højderne på grund af uvejr, der kommer ind. Der kommer flokke ned fra alle sider. Og vi slår lejr lige om et øjeblik. Cirka den her højde. Er vi i 31-32 stykker. Okay, vi skal ikke imellem dem. Den der ko går i panik, hvis den kommer. Prøv at se den der. Muffe. Så er der en derovre, der er lidt på afveje. Kom ind i flokken, bliver der sagt. Hyrden, han kommer derop. De er simpelthen så trænet, de hyrdehunde her. Det er helt vildt. Fantastisk at se. 3 omkring. Wow. Oj. Hallo. Hvad sidder i vores telte og venter
hvor at vi får et vindue, hvor vi kan komme op i over et pas i 4 km højde. Heroppe bagved. Men det er tordner og er ikke begyndt at lyne endnu, men det kommer nok snart. Så nu må vi se, om vinduet det kommer på den her side af midnat eller i morgen. Men vi er heldigvis snacks nok. Så det er lækkert. Der spilles løgn. De gamle, de sover. Og prutter. Og brutter. Vi spiser kiks og pølse, så vi har faktisk tapas. Også unge. Det er klasse. Vi vil se, om jeg slår et godt slag her. Ja, måske. Ja, nu kan jeg jo ikke trykke på knappen, når jeg har min hånd her. Skal jeg? Ja, tak. Ja. Vi ligger og venter på vindue til at kan komme op i 4 km højde. Slå en lille lejr her. Kommer Michael med vand fra floden og Fralle. Kommer blæsen op over her. Og os unge. Vi sidder herinde og spiller terninger. 2-5'er. Jeg behøver jo ikke sige, at jeg vinder. Der er 2, der er på vej til Viborg her. Ej, fantastisk. Det er god. Jeg skal have vand. Vi holder pause lige under Kyllesøen og kigger tilbage, hvor vi kommer fra ud mod øst. Masser af fede nuancer af blå og grå her. Vores lejr i nat var hernede, og nu bevæger vi os op over her. Og så skal vi op over her. Og det bliver sådan en god gang scrambling, det sidste lange stykke. Det bliver fedt. Og så kommer Kyllesøen på den anden side. Det er skide godt, Hanne. Og vi er snart deroppe. Vi er nu ved Kyllesøen. Lige knap 4 km højde. Det er smukt. Det er råt. Det er hårdt. Og det er sejt. Og den seje gruppe. Jeg kan ikke se dem alle sammen. Jeg har solen i øjnene. Jeg tror, de er der. Det er stærkt, mand. Hold kæft, var det godt gået. Yes. Fuck, var I vilde. Kyllesøen. Lige godt 4.000 højdemeter. Det er satme sejt. Vi nåede det. Klasse.
Vores lejrpladser, de bliver bare federe og federe. Nu har Hanne lige smidt sig herom. Vi ligger ved Alakylsøen under Alakylgletsjeren. Den kan du få lov at se lige om et øjeblik. Den har vi heroppe. Og så er der simpelthen, det er ligesom at, jeg ved ikke, hvad man skal sige. Jeg tror aldrig, jeg har set en teltudstilling på den her måde. Der er simpelthen telte banket op. Og det er så fedt. Så nørdes der lidt, der leges lidt, der kravles ind i hinandens telte. Der øves lidt med opsætning, der øves lidt med, hvordan skal man ligge, hvad skal man sætte i pløkker. Skal man dobbeltplukke, skal man have lange guidelines, skal man have kort guidelines. Og så er der bare teltet. Kæft, det er godt det her. Altså, vores pladser bliver bare vildere og vildere. Jeg siger det bare. Wow. Wow, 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 wow. Og så har vi floden, der kommer ud af gletsjeren. Den løber ud i søen her. Var det bare fedt. Fedt, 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 fedt. Der kommer lidt vand her. Kommer deroppe fra. Alakylsøen. Så skal vi herned i hullet. Sådan en sti er langs floden ude i dalen. Der er en lokal håndværker, der har fået en fiks idé. Man kan undgå, at det her træ det falder ved at sætte en rådden pind op af det. Det er bare den her rådden pind her, der skal holde det der træ. Jeg ser det ikke rigtigt. Jamen, det sker jo trods alt. Har en god bagside. Sådan. Ja. Ej, det er fedt. Så er vi på vej ud af Karakoldalen efter en vandring, rammer
Det autentiske Kirgisistan. Vi har fået en hallo. Vi har fået en lille følgesven, en lavbenet hund. Og børnene render og leger. De har en bold, som de skyder op på taget, og så har vi ellers de nye biler her. De er ved at få lidt service. Lægger mig salam. Og fordi vi jo er et vandrested, så er der også en lille butik her. Det er sgu godt. Fedt sted. Horse trekking. Det er sgu et skønt sted. Ulrik fik sin vilje. Vi har lige tomlet en gammel jeg ved ikke hvad de hedder, UAS EZ eller sådan et eller andet bus. Det er klasse. Ej, det er godt. Så kører vores liv. Shukran. Det var ikke godt. De er så gode for duften. Det er sidste bad, eller hvad? Lige om lidt kommer jeg til, så I skal lige I skraber de andre kunder væk. Vi har bestilt lidt mad. Hvor er det sygt. Og i det mindste så er vi der altså kun 3, der skal dele det. Ellers har der ikke været nok til. Nej. Den sidder du bare. Nej. Er der nogle knive med? Vi er på vej på søndagsmarkedet, hvor de sælger heste og får og geder og kameler og æsler. Og så er der et gammelt sovjet bilmarked, hvor man kan købe alle de her gamle skrammelspande. Så det skal jeg også ud og kigge på. Det bliver mega, mega godt. Vi kører med Kirgisistans ubestridt sløveste buschauffør. Han triller vitterligt afsted. Jeg tror ikke, han har trykket på gassen en eneste gang. Det er helt fantastisk. Det, på papiret så skulle det tage 3 minutter at køre derud. Det har taget 8 nu, og vi kørt 1 kilometer. Så det er lækkert. Men det bliver godt. Lad os prøve at gå den vej. Der er tingens. Låsby Svendsen ville være stolt. Der står alle følgende. Garanteret. Og den har fået noget mudder, den der. Den får. Ej, prøv lige at se røven også på den her inde bagved. Den over til venstre, der kommer med. Ja, det er jo fordi, det er jo en vædder. Men prøv at se den derovre. Den har fået botox. Shit, mand. Big beautiful. Hvad? Ej, hvor er det vildt. Brazilian. Jamen, det er jo en helt vild røv. Ja, jamen, det var helt vildt. Så bliver der lige mærket. Mærker det lige rygfedtet. Jamen, det er jo vanvittigt. Jeg kan ikke rigtig finde ud af, men hvad fanden hvad er ideen? Ryggen sidder, altså, Ja. ryggen sidder mærkeligt på. Det ligner jo, at de er... Prøv at røre ved den, Clara. Prøv at... Ej, den har fede horn, den der. Det der, det er sådan en rigtig tegneserie, Ja. der kommer og snakker om dag. Ej, hvor er det vildt. Ja. Shit, mand. En vædder. Kæft, den er stor i forhold til de andre. Hvad fanden har vi fået forvildet os ind i her? Jo, ej, men vi var ikke oppe før, det går da så godt. Ja. Det er bare Det er fint roligt. Har I fundet nogle biler? Nej. Jeg har fundet
dyrlæge, som jeg tænker, som er godt. Ja. Jeg følger efter Clara. Quiero comparar en una técnica. Ja. Det er flot. Det er simpelthen vogntog, der vil noget, det der. Lidt op her. Ja, de er sgu søde. Hvor rare. Virkelig. Fantastiske tegnefilm med os. Yes. Ja. Så har vi... Så kommer jeg lige så taget op til sådan. En raison de l'arrivée tardive de l'avion. Your attention please.